nylig udsendt Nationalmuseet en pressemeddelelse, hvor man berettede om en række undersøgelser, nærmere bestemt 3D-scanninger af en række jyske runesten her i blandt den store Jellingsten, som skulle føre til en ny og bedre forståelse af blandt andet Tyre Dannebod. Og det viser sig, at Danmarks Radio også er blevet involveret i arbejdet, og derfor allerede nu er klar med en tv-serie om undersøgelsen. Mens vi andre må vente på offentliggørelsen af resultaterne til oktober måned. Vi skriver nu september. Men den måde, som tingene blev præsenteret på, særligt i medierne og også til dels ved Danmarks Radio, gør, at jeg synes, det er interessant at se nærmere på noget af forhistorien. For det bliver præsenteret på den måde, at man må forstå, at Tyre Dannebod har været en marginaliseret og overset skikkelse i Danmarks historien, hvad der jo altså bestemt ikke er tilfældet, og hvor nogle af de konklusioner, man må drage på baggrund af de her undersøgelser, der er foretaget, kommer til at se ud, som om det er helt nye teorier, mens det i virkeligheden kan bekræfte nogle ældre teorier og bedre underbygge nogle ældre teorier. Så lad os kigge lidt på Tyre Dannebod og hendes plads i Danmarks historie. Og også nogle af de her runesten. Nu vil jeg ikke gå meget ind i undersøgelsen af stenene, for det første fordi det jo ikke er blevet offentliggjort endnu, for det andet fordi det, der er offentliggjort, forklares udmærket i Danmarks Radios serier. Men kort kan man jo lige sige, at der er tale om 3D-scanninger af en række runesten, særligt med henblik på at finde ud af den teknik, som runeristeren, stenhuggeren, har benyttet ved ristningen eller indhugningen af de enkelte runer. Man kan sige, at det er en slags fingeraftryk, den enkelte håndværker, i dette tilfælde runeristeren, har sat, fordi hver håndværker arbejder på sin bestemte måde, kan man altså genkende den håndværkers signatur, kan man sige, i de enkelte sten. Og det har altså ført til, at man må konkludere tilsyneladende, at Lægborgstenen og den store Jellingsten er bearbejdet af den samme runemester, at runerne på de to sten er ristet af den samme runerister. Det er jo vældig interessant af flere grunde, som vi vender tilbage til. Vi kan sige, at det er ikke nyt, at Tyre Dannebod var meget magtfuld. Det har måske været fortrængt noget, men ikke som det antydes, fordi hun var kvinde, altså af en eller anden patriarkalsk årsag. Og det er heller ikke nyt, at der har været teori om at forbinde netop Lægborgstenen og Jellingstenen. Det er dog nyt på den måde, det kommer frem her, men det er ikke nyt, at den Tyre, der omtales på Lægborgstenen, skulle være den samme som på den store Jellingsten. Men teorien er klart blevet bestyrket nu. Det vender vi også tilbage til. Man kan sige, at der er ikke så meget tale om et nyt syn på Tyre Dannebod, som man kan sige, at det oprindelige syn er blevet bekræftet. Hvis man i en periode har nedtonet Tyres rolle i Danmarks historien, så skyldes det i høj grad den moderne såkaldte kritiske historieforskning, altså i Danmark med Erslevs kildekritik og hans elever. Nu kalder man det jo godt nok den kritiske skole eller den kritiske historieforskning, hvilket er lidt ufint, fordi det antyder, at de, der ikke støttede Erslevs måde at stille tingene op på, og Erslevs tilgang til historieforskning, var ukritiske. En kendt historiker som Johannes Steenstrup blev fortrængt. Skal man koge hele diskussionen mellem den her kritiske, moderne historieforskning og dens modstandere ned, så var det, at Erslev og hans disciple så med meget kritiske øjne på de berettende kilder, for eksempel Saxes Danmarks historie, Svend Arkesens kortfattede Danmarks historie og de islandske sagaer, eller især dem, kan man sige. Og især når det drejede sig om, at de beskrev forhold, som havde fundet sted lang tid før
at de selv var skrevet ned, for eksempel i vikingetiden. Udstanderne af denne kritiske skole, som den er kaldt, mente ikke så meget, at problemet var, at man forholdt sig kritisk til, om udsagn i berettende kilder nu kunne tages på pålydende eller ej, men mere den radikalitet, hvormed man gik til værks, når man forkastede kilder. Saxo blev stort set helt forkastet, især efter Weibuls kritik af Saxe, og det er først senere, måske dårligt nok i dag, at man begynder at overveje, at dele af Saxes fremstilling kan bruges. Det var især denne kritiske skole, som i øvrigt interessant nok i høj grad var sammenfaldende med en politisk radikal tradition, som ønskede at gøre op med blandt andet Tyre Dannebods rolle i historien. Det begyndte sådan set med især med Lauritz Weibul, der i begyndelsen af 1900-tallet i et par omgange tog Tyre Dannebod under behandling og mente, at man simpelthen ikke kunne fæste lid til Saxes eller Svend Aggelsens beskrivelse af hende overhovedet. Man måtte stort set fjerne hende fra Danmarks historie. Da Erik Arup i 1925 udgav første bind af sin Danmarks historie, var det påfaldende, at Tyre Dannebod kun lige blev nævnt. Men ingen af de bedrifter, hun ifølge Saxe eller Svend Aggelsen skulle have begået, blandt andet opført Dannevirke, var medtaget. Det var selvfølgelig helt bevidst. Overfor dem stod en mere konservativ historikertradition, som mente, at der kunne ligge mundtlig overlevering til grund for fremstillingerne hos Saxe og Svend Aggelsen, og som derfor, på trods af at de var nedskrevet lang tid efter begivenhederne, ikke helt kunne skrives ud af historien, og ikke helt burde forkastes. Så for at summere op, har Tyre Dannebod været glemt og skrevet ud af historikerne? Ja, så skyldes det altså den radikale historikertradition. Lad os lige kigge lidt på kilderne til Tyre Dannebod. Vi kender i hvert fald de 2 runesten i Jelling, rejst af henholdsvis Gorm og hans søn Harald, som nævner Tyre Dannebod som henholdsvis Gorms kone og Haralds mor. Og de er jo samtidig kilder, så godt som det kan blive, når vi taler om dansk vikingetid. Så vi har aldrig været i tvivl om, at der har været en dronning, der hed Tyre, og hun var mor til Harald Blåtand og kone til kong Gorm. Men der, hvor hun blev husket i historien, det var jo ikke så meget på grund af runesten. Det var først i nyere tid, at man igen har inddraget dem som en del af kildegrundlaget. Længe var kildegrundlaget til behandling af Tyre og resten af vikingetidshistorien jo netop de her berettende middelalderlige kilder fra Saxes og Svend Aggelsens hold, og også de islandske sagaer, som alle nævner Tyre Dannebod. Og det er jo lidt interessant i sig selv, at de gør det, for man kan ikke være helt sikker på, at hverken Svend Aggelsen eller Saxe faktisk har kendt indskrifterne på den store Jellingsten. Der er ingen af dem, der nævner disse indskrifter. Faktisk har Saxe en sjov historie om, at Harald Blåtand ønsker at rejse en sten til minde om sin mor, men aldrig får fuldført projektet. Der er ingen af dem, der har en ordlyd, der tyder på, at de faktisk har kendt indskrifterne eller benyttet dem som kilder. Man kan undre sig over, hvis de ikke har kendt dem, men de har tilsyneladende ikke spillet så stor en rolle. Derimod er det jo påfaldende, så stor en rolle Tyre Dannebod spiller hos henholdsvis Svend Aggelsen, Saxe og i flere af de islandske sagaer. Det i sig selv er jo interessant, især fordi der ikke i dette tilfælde, som nogle andre tilfælde, er en udenlandsk tradition, de trækker på. Det er således ikke fra Adam af Bremen eller andre europæiske kilder, de har hentet denne historie, for det er kun i nordiske kilder, at Tyre Dannebod er husket. Så der er altså ikke tale om en afhængighed af ældre kilder. Enten er historierne opfundne, alle sammen fra omkring slutningen af 1100-tallet og 100 års tid frem for at optræde i disse kilder, eller også er der faktisk en mundtlig tradition, som de bygger på. Der synes ikke rigtigt at være andre muligheder. Vi noterer os også, at Svend Aggelsen faktisk omtaler Gorms hustru som
Hin velkendte, berømmelige kvinde, jeg mener Tyre, hun som har fået tilnavnet Rigets Pryd. Han henviser altså til det, at hun er velkendt. Måske er disse kilder så afhængige af hinanden. Det tyder det egentlig ikke på. Der er ikke påvist afhængighed mellem Saxe og Svend Aggesen. Faktisk kan man se, at Svend Aggesen har været godt i gang med at skrive sit værk, før han bliver opmærksom på, at Saxe er ved at lave et meget større og finere værk. Og Saxe fremstiller mange af sine beretninger anderledes end Svend Aggesen. Det ser altså ikke ud til, at han trækker på ham. De trækker til synligheden i høj grad i hvert fald på samme mundtlige tradition, men har den i forskellige udformninger. Omtrent samtidig med de to begynder der også at være islandske sagaer. Og der skal man huske, i begyndelsen var de islandske sagaer ikke nedskrevet, men mundtlige fortællinger i en mere eller mindre fast form. Man kunne altså godt tale om en saga, selvom den ikke var nedskrevet endnu. Saga betyder jo det sagte. Men Jomsvikingesaga for eksempel er sandsynligvis i sine ældste former nedskrevet omkring år 1200, altså cirka omtrent samtidig med Saxe og Svend Aggesen. Heller ikke den tyder på afhængighed af de to, eller omvendt. Så at man skulle have opfundet Tyres betydning flere steder, samtidig uafhængig af hinanden, kan man jo synes virker usandsynligt. Det er naturligvis ikke et argument for, at alt disse kilder siger om Tyre og Dannebrog så også er rigtigt. Det vil også være mærkeligt, fordi de er faktisk ikke helt enige om, hvilken rolle Tyre Dannebrog har spillet. Men hun blev altså helt afskrevet af Weibul, Arup og andre i den tradition. Faktisk så gik det så vidt, at man tænkte, at hun nok slet ikke havde spillet en rolle. Det var nok bare digt fra Saxes side. Man tænkte, at Saxe og Svend Aggesen nok i virkeligheden havde set den lille Jellingsten, Gormsten, hvor han kalder Tyre Danmarkabod, altså Danmarks bod, og så har digtet over, hvad det måtte kunne betyde. Altså det er jo et smykkende tilnavn, hun har gjort noget for Danmark, betydet noget for Danmark, rådet bod på noget, været til gavn for Danmark på en eller anden måde. Så disse fortællinger skulle altså alene være opstået som spekulation ud fra dette tilnavn. Og det skulle så forklare, at kilderne er uenige om, hvad det er, hun er kendt for. I de islandske kilder er det andre ting, for eksempel det, at hun i Jomsvikingesaga ved sine vise evner, hun er god til at tyde drømme, og det er typisk Islands træk, at man kan sanddrømme, får tydet disse drømme, så hun derved får afværget en truende hungersnød ved at kunne forberede. Hun ved, den vil komme og får indsamlet forråd, så følgerne af denne misvækst ikke bliver til hungersnød. Der er slet ikke noget med danevirke, som der er hos både Svend Aggesen og Saxe. Og det skulle altså være forklaringen. Forklaringen på det skulle altså være, at både Jomsvikingesaga og Svend Aggesen og Saxe, alle uafhængige af hinanden, har tænkt, hvad kan dette tilnavn betyde? Der må være en grund, og så har de digtet forskellige ting. Men at der ikke har været nogen mundtlig overlevering om Tyre. Og fordi det skulle være tilfældet, ja, så har hun slet ikke spillet en rolle, var så konklusionen. Det fører til, at visse runeforskere faktisk omtolkede den lille Jellingsten